Fuldpipetter anvendes til at afmåle et nøjagtigt volumen. Du må kun bruge sugebolde til at suge væske op i fuldpipetter. Sugebolden tømmes ved at holde A-knappen inde og trykke sugebolden flad. Derefter sættes sugebolden på fuldpipetten, og der suges væske op ved at trykke på S. Der suges til over stregen, og væsken lukkes ud, så du når stregen med bunden af væsketoppen ved at trykke på E-knappen. Fuldpipetten tørres af og tømmes igen ved at trykke på E-knappen. Når fuldpipetten er tom, tæller du til 10 og døber fuldpipetten i væsken.